Sparta Dirul Energy, det er en hollandsk elcykel. Nu er det her så som citybike, kan man sige. Det er kvalitet, og den kører med Bosch. Den er udstyret med den nye Shimano 5-trins gearkasse. En meget, meget, meget stærk indvendig gear. Og man bruger faktisk ikke mere end 5 gear, så det er rigeligt. Og så har den remtræk på, så det er ikke så meget vedligehold på. Og så hydrauliske bremser selvfølgelig. Det her det er fra Tech, tror jeg. Hydrauliske bremser de er meget, meget mere sikre end en fodbremse. Der er ikke fodbremse på den her. Det går man også mere og mere væk fra. Det er selvfølgelig lås på, og nøglen her, det passer også til det integrerede batteri. Jeg skal lige sige, bagagen der her, det er jo med mix-system. Der kan man tilkøbe kogen, man bare kan klikke her på. Det findes også der tasker og så videre. Batteriet, det er et Bosch-batteri, 625 watt-timer. Den kan snil cykle over 100 km på rækkevidde. Og så er det den nye Bosch, hvad hedder det, Performance Line, og den nye, den har jo 75 Nm. Det er det her smart system. Cyklen her, den må faktisk bære op til 130 kilo. Og så er det rart også, når det kommer nogle bakker, og man har så meget vægt på, at man også kan komme op. Og det kan man med sådan en 75 Nm. Forgaffel, den er kodet. Og så prøv lige at se belysningen her. Der har man nok lært noget af bilindustrien. Jeg synes, det er smart. Virkelig flot design, også her foran. Det er en cykel, der vil noget af det her. Når vi nu snakker det nye smart system her, hvis man ikke kan bekymre sin egen telefon, så kan man tage det her af, så kan man få en skærm i stedet for. Men ellers, hvis man ikke har en telefon fra før krigen af en almindelig smarttelefon, så oplader den selvfølgelig automatisk, når man har telefonen på her. Handler man så appen til sin smartphone, jamen så har Bosch jo en navigation, man kan bruge også. Men ellers computeren, den kan alt, hvad du har brug for her. Den kan ikke lave for et eller, men den kan rigtig mange andre ting. Jeg tror ikke, du får brug for noget, som du skal bruge til din cykel. Jeg er stolt af at præsentere den her. Det er som sagt hollandsk, og det er Bosch, det er tysk, det er kvalitet, ordner på sig. Det kan blive din, hvis du lige lægger den i ko. Så gør jeg det, at jeg får den samlet helt komplet, og så bliver den pakket forsvarlig ind, og så bliver den leveret lige til din adresse. Ellers så skal du komme til Danny Bikes. Det er en butik, der ligger her i Rødekro. Vi er klar til at tage imod dig.